Lauritsen. Jeg vil godt spørge fru Helle Thorning-Schmidt, om hun er bekendt med tv-programmet Luksusfælden og konceptet bagved. Ordføreren. Ja, den er jeg bekendt med. Jeg synes, det er et rigtig godt program. Og det, jeg synes er så spændende ved det program, det er, at når så familien, det er jo ofte to mennesker, i den her situation i Folketinget, så er det så 3 V, K og O, der har rodet sig ud i noget værre noget med økonomien, og det hele ikke fungerer, og de har betalt, de har overbelånt, og helt alt er galt. Tænk sig, så kommer der en socialdemokrat ind ad døren. Og det er så hende, Mette Reissmann, som må løse situationen. Jeg synes, det er så fantastisk at se, at det igen skal være en socialdemokrat, som får bragt styr på økonomien.